På et splitsekund kan livet forandres, men hvordan lærer man at leve med konsekvenserne? Man håber på, at han klarer den, ikke også? Men du ligger i det uvisse, og du ved ikke noget. Nytårsaften 2001. Mia og Brian har lukket deres tankstation og er på vej mod København for at fejre aftenen. Men turen går frygtelig galt. Jeg kigger jo ned på min egen ben, og så siger jeg jo til mig selv, hold kæft, det er ikke mine ben. Og så tænker jeg, hvis benet er det. Brian sætter ind i bilen, så der må være andre i ulykken. Det er jo min første tanke. Det er, at der må være flere med i ulykken her. Fordi hvis benet er lige det her, ikke også? Det kunne jeg jo slet ikke forstå, vel jeg kunne se dem. Og det var jo altså sådan en fin snit, ligesom en roast beef, at du skærer den midt over, ikke også? Og så, da jeg så kommer til at studere lidt nærmere på benene eller på fødderne der kan jeg jo så se de strømper, som vi sælger på tanken. Og så er jeg jo godt klar over, at det her det er Brians ben. Brian mister meget blod og er kun få minutter fra døden. Parret er indlagt i 3 måneder. Da de endelig vender hjem igen, fortsætter de, hvor de slap. Der blev det faktisk hurtigt hverdag. Altså, der var jo nogle ting, det var ligesom, som man glemte, men altså, Brian, han er her bare. Og altså, han går jo rundt, så han har jo ben, ikke? Og der var for eksempel en episode, hvor gulvvarmen, jeg synes ikke, den virkede i huset. Og jeg så siger til Brian, så satte jeg skoene af, og så mærkte jeg dig selv efter. Nej, det sagde du ikke. Jo, du stod og sagde, kan du da for hulen ikke helvede mærke, at det ikke virker? At det ikke virker, så sagde Brian, nej, det kan jeg altså ikke, for det protese er på. Kom, skal vi ikke ned og se, om der er en fisk i søen? Hånd i hånd med hverdagen kom børnene Isabella og Markus til verden. Men selvom ulykken er kommet på afstand, bliver parret af og til mindet om den tragiske aften, som da et par fulderikker kommenterede Brians måde at gå på. Ham der, han har nok rigtig sparket til en bowlingkugle. Jeg kan bare huske, jeg blev så gal. Og så da vi kom ned til bilen, så jeg var næsten lige væk i mig til at hyle, fordi jeg synes, det var så forfærdeligt, at man kunne være så strid og sige sådan noget til min mand, og jeg kunne ingenting gøre, vel. Og så spørger jeg så Brian, så siger helt ærligt, skatter. Og så vendte du dig om, og så kiggede du på mig, og du havde sådan et smil på læben. Og så siger jeg så til dig, gjorde det ikke rundt? At de sagde sådan til, hvor du så vendte dig om, og så siger du, nej, egentlig ikke. Tværtimod, jeg skulle stolte af, at de ikke kan se det i protese, jeg går på. Det kan jeg huske. Op igen. Trods proteser har Mia og Brian valgt at bo på landet, med hvad der dertil hører af udfordringer. Jeg har det fint nok, så længe jeg får lov til at gøre det i mit tempo. Ja. Det får jeg så ikke altid lov til. Men jeg tror ikke, det er så meget anderledes end andre forhold. No. Og med krav og det, og det er jo egentlig mig selv, der har valgt, at vi skulle flytte herud. Tager du nogle specielle hensyn til Brian? Nej. Tværtimod. Nej, det gør jeg da. Jeg siger da altid til dig, du skal passe på. Ja. Med de ting, Ja, du siger altid. Og så siger jeg også, helt ærligt, det skal du ikke, nu skal jeg nok tage over. Nej, det har jeg du gjort. Du siger altid til mig, at jeg skal passe på. Og så 5 minutter efter, så siger du til mig, at du laver aldrig en skid. Ja. Nu får jeg den bare på hoften, bare. Ej, så strider jeg sgu ikke. Ja, mine ben, de knirker lidt. Det er ulempen, eller hvad? Ja. Jeg kan jo ikke mærke, at jeg har en handicappet mand, vel? Altså, det så må jeg jo godt være. Ja.